Hej folkens! Hej folkens, velkommen til en lidt anderledes video herinde på Robin Samse. Vi vil gerne prøve at lave det lidt i et podcast-format. Podcast, wow. Podcast. Det er lidt ligesom vi altid har gjort i alle vores Minecraft-expeditioner osv. Der har altid været os, der bare sidder og snakker, imens vi spiller og spiller noget. I det tilfælde ved jeg så ikke, hvad der er på skærmen på det tidspunkt, men et eller andet er der vel. Vi ved heller ikke, hvor lang videoen bliver, men en ting er sikkert, og det er, at det vigtigste er at lytte til vores stemmer. Meget vigtigt. Ja, lige præcis. Fordi det kunne vi faktisk rigtig godt bruge lige nu. Vi kunne rigtig godt bruge lige at komme ud med nogle ting. Vi kunne godt bruge nogle ører lige nu, der vil høre på os snak, fordi at, ja, vi er jo YouTuber, vi har også følelser, og dem vil vi gerne dele med jer derude. Og det er en ting, som der er meget, hvad kan man sige, lidt kontroversielt, lidt tabu faktisk, at det er ret komme meget ud tabu med sådan nogle meninger, ligesom det her, som YouTuber. Ja, lige præcis, fordi der er mange, der altid har indtrykket af, eller måske har lidt en forestilling om, at os YouTuber, vi har bare det perfekte liv, vi har det altid godt, vi er altid så glade og sådan, og sådan er det sandheden desværre ikke altid. Fordi ja, selvfølgelig, det er da et fedt job at have. Det er da mega fedt at kunne lave videoer, hvor folk bagefter ser dem og nyder dem og har det mega sjovt med det. Ja. Det er da monster fedt at kunne lave det, og især at kunne lave det, man selv godt kan lide at lave. Det er jo mega præcis fedt. Det er mega hyggeligt. Men hvorfor snakker vi så om det her? Fordi lige for tiden her, i det sidste stykke tid, der har vi faktisk ikke været særlig glade for at lave YouTube. Der har vi faktisk modsatvis været lidt ked af det. Været lidt depri. Ja, det. Man kan i hvert fald sige, det er i hvert fald, altså vi har altid haft sådan up og downs en gang imellem, gennem hele YouTube-livet. Men jeg kan i hvert fald godt mærke her, lige sådan starten af november måned, der har det virkelig slået virkelig hårdt på en. Det har slået virkelig hårdt. Det har faktisk slået så hårdt, at lige siden vi uploadede vores video med Super Mario Party episode 2, jamen, der gik det faktisk rigtig fint. Der havde vi lige haft sådan, du ved, der er altid nogle få gange, hvor man lige falder en lille bitte smule. Sådan, så havde vi faldet sådan 100.000 visninger på en måned. Så sådan lidt, ved du hvad, op på hesten, det klarer vi bare lige. Og ved du hvad, det kom vi som også op, og vi kom lidt over det, vi var før. Og det er da meget nice, og den video klarer sig også rigtig godt. Men dagen efter, der sagde det bare, og så forsvandt der en halv million visninger. Og så sidder man bare med følelsen af, hvordan skal jeg nogensinde få det tilbage? Ja, en halv million, folkens. Det er mange mennesker. På den ene dag til den anden, og bare lige for at sige det sådan på en realistisk måde, så er der mange, der tænker, det er jo bare fordi, at der er folk, ikke gider at se jer. Og det er, sådan lidt, det er også den meget pessimistiske, normale holdning, du vil få, når du nævner sådan noget her. Det er også derfor, det er så svært at snakke om det her. Ja, fordi det ikke, folk kan ikke tage det seriøst. Folk kan ikke rigtig forstå, at det er urealistisk. Ja. At miste en halv million visninger fra den ene dag til den anden. Det er et mærkeligt tab. Det er meget tydeligt, at det er noget, YouTube gør. Og det er irriterende, fordi det er lidt den der, jamen, hvad kan jeg gøre? Jeg bliver nødt til at lave noget anderledes, så jeg bliver nødt til at gøre et eller andet, for ligesom at, hvad kan man sige, kæmpe imod. Jeg kan jo ikke bare ligge mig ned og dø, vel? Altså, jeg kæmper imod, men det har været meget svært at regne ud, hvad skal jeg gøre? Altså, hvad skal jeg gøre for at blive ved med at være relevant, og ligesom også bare for YouTube side af faktisk blev promoveret igen, fordi det er jo åbenlyst, at YouTube lige pludselig bare siger, dem skal jeg ikke vise særlig meget frem længere. Og det er også det, der er tilfældet, man kan se. Ja, lige præcis. Og du ved, det er så mærkeligt, fordi så ved jeg godt, at der måske er nogen af jer, der tænker derude, jeg ved godt, hvad det er, I skal lave. I skal bare lave Minecraft. I skal bare lave Minecraft Expedition sæson 5. Det er det, I skal lave. Og der vil jeg så sige, det tror jeg faktisk ikke er svaret. Og jeg vil også sige, hvis folk, man kan i hvert fald sige, at der er rigtig, rigtig mange, der sådan har spurgt os, om vi kan lave det. Og jeg vil med at sige, jeg kan hverken sige ja eller nej til det spørgsmål. Fordi der ligger et meget større svar bag det spørgsmål. Det er derfor, jeg aldrig svarer på det, fordi jeg kan ikke sige ja eller nej. Og det er også derfor, vi også gerne vil snakke om det i sådan en video her. Fordi det er meget svært for os at finde ud af, hvad kan vi lave, og hvad skal vi lave på kanalen? Der har faktisk været et problem for os, fordi det er meget svært at regne ud, hvad folk gerne vil have på det seneste. Ja, lige præcis. Man kan godt mærke, at man struggler lidt mere med at finde ud af, hvilke videoer der man skal lave. Og hvad man gerne vil lave, fordi meget tit det, vi gerne vil lave og har haft lyst til at lave, det har vist sig at være meget, meget sådan, du ved, 50-50. Og nogle gange, jamen, så rammer vi plet, og så går det mega godt, og så episode 2, den ser ingen. Så er det sådan, den er like, men episode 1 var alle glade for. Folk kom med mega god respons. Folk gav den virkelig meget kærlighed. Og så kommer episode 2, den ser ingen.
Og det er bare så random. Men bare lige for at komme tilbage til det med Minecraft-ekspeditionen, fordi jeg vil virkelig gerne svare på det spørgsmål, fordi jeg ved, at vi kommer til at blive spurgt om det rigtig, rigtig meget. Og en ting, jeg også godt kan sige med det, det er, at en af de grunde til, at jeg lidt er bange for at lave en ny sæson, det er faktisk, at jeg ikke rigtig sådan... Jeg er bange for... Hvad kan man sige... Jeg er bange for lidt om den her tanke med, kommer vi til at leve op til folks forventninger om det? Ja, fordi det er ligesom alt andet, man har siddet og ventet på i mega lang tid. Forventningerne er tårnhøje, og... De er kæmpe, de er enormt høje, fordi I alle forventer helt forskellige ting af sådan en sæson. Og man kan også bare sige, at problemet er også lidt, at det vil være femte gang, man laver en Minecraft-ekspedition. Og det er lidt... Mit problem er, hvad skal jeg lave af nye ting? Hvordan kan jeg gøre det her nyt og spændende for alle andre at se med på? Ja, det er også lige præcis det, fordi man kan også godt sige, Minecraft Expedition, det var en af de her serier, som også lidt gjorde lidt det her med, at vi lærte hinanden bedre at kende, og vi hørte lidt på hinandens historier og sådan noget. Det var rigtig hyggeligt at spille, men jeg tror altså, ærligt talt ikke, at man ville kunne lave den samme charme, som man kunne dengang, fordi man er ikke den samme person, som man var for flere år tilbage. Og nu er det så, nu kommer den der med, at jeg kunne meget bedre lide den gang, og I hvorfor får vi ikke de gamle Robin Samson tilbage? Og så er det bare den der, like, der er ikke noget, der kan gøre mere ondt på mig, end at høre den der. Fordi, den gør så ondt at høre, altså den rammer lige hjertet. Jamen, hvad? Savner du virkelig de to personer, der ingen selvtillid havde, og som dog nok turde at lave en video sammen? Altså, det var da sådan, det var i starten, ikke? Og det er man lidt ked af, fordi lidt den der, jamen... Hvad gør vi anderledes lige nu? Vi gør faktisk meget det samme, vi altid har gjort. Men den eneste forskel, jeg kan se, det er, at vi ikke laver Minecraft. Ja, og igen, bare lige for lige at prikke lidt mere til det. Der er ikke noget, der gør en mere ked af det, end at få at vide, at man var, du ved, bedre dengang. Fordi jeg kan ikke være den, jeg var dengang. Jeg er den, jeg er nu, og jeg er glad for, hvad den, jeg er. Og der er også en ting, som mange folk måske... ikke tænker over, det er noget, der er noget, der hedder nostalgi. Og nostalgi, det gør meget tit folk blinde. Kan du lige forklare, hvad nostalgi er? Jeg ved ikke, om jeg nogensinde har altså, nostalgi er den her følelse her, når du ligesom får den der med, at øj, ved du hvad, det jeg så dengang, da jeg var lille, det var monster godt. Og man, du ved, man får lidt urealistiske forventninger, og jeg tror, I alle sammen har taget jer i, at I tænker, at ej, jeg elskede at se det der. Så ser I det bagefter på tv, når I bliver ældre, så tænker I, nå, okay, altså det var meget godt, men det var ikke det, så fedt, som man husker det, lige præcis. Ja, man får lidt en lidt romantisk og lidt overdrevne følelse for det, hvor man ligesom er sådan, men det var ikke, man ligesom gør det bedre, end det egentlig var. Og jeg tror, det er lidt et problem selvfølgelig, og det er noget, der kan være svært, fordi der er mange af jer, der faktisk har vokset op med sådan noget som Minecraft-ekspeditionen, hvilket jeg synes er så blæret. Det altså, er mega det er. Sejt, altså vi har en virkelig fed seerbase. Ja. Altså. Men det kan jo ikke være mere blæret, end at kunne sige, at rigtig mange er vokset op med en. Men det desværre også bider lidt ind i numsen, fordi rigtig mange, de husker rigtig meget af det her med, ej, jeg voksede op med jer, og det var så mega hyggeligt. Og så bagefter glemmer lidt, at jamen, tingene udvikler sig, og at bare fordi, at det ikke er præcis det samme som dengang, jamen, det betyder jo ikke, at det er dårligt nu. Nej, lige præcis. Men på en eller anden måde, så har man også lidt det der med, at jeg også nogle gange føler, at der er nogle ting, der måske har det lidt bedre ved bare at være færdigt nu-agtigt. Det føler jeg nogle gange. Det føler jeg også lidt. Altså, jeg kan ikke se, hvordan vi skulle lave en bedre Minecraft-ekspedition som episode 5. Især ikke med de forhold, vi har. Ja, lige præcis. At arbejde under. Altså... Noget af det, der faktisk allermest afholder mig fra at kunne lave en ny Minecraft-ekspedition, det er, at folk overhovedet ikke er modtagelige over for nye ting. Og i det her tilfælde, der er det nok mods, du snakker om. Ja. Ja. Fordi når vi for eksempel har lavet, hvad kan man sige, Minecraft-ekspeditionen og sådan noget der, jamen, når vi har lavet det to gange, som vi lavede i starten, jamen, så begynder det at være lidt, okay, nu har vi spillet det her spil to gange, nu er der ikke så meget mere spændende at lave. Og så finder man ud af, hey, der er mods, så kan vi få nye dyr, vi kan få nye steder, en masse nye ting at se, du ved, nyt, noget nyt og spændende. Og der var folk allerede meget negative i sæson 3 allerede, og bare sådan lidt, ah, men er det for nogle dumme mods, og vi kalder det mod-ekspeditionen, Altså folk var virkelig pessimistiske over pessimistiske. Nye ting. Og man kunne tydeligt se det på seertallene, at folk, de skred, alene på grund af, at der var mods, der gik folk.
Og det forstod jeg simpelthen ikke, og dengang var jeg også lidt sådan lidt, hvad sker der for det her? Hvorfor går folk på grund af, at der er mods? Det er noget af det mest åndssvage nogensinde. Og da vi så kommer til sæson 4, der røg endnu flere på grund af mods, hvor der var endnu flere, der valgte at sige, nå, det er jo mods, det gider jeg slet ikke se. Og det er så fjollet, fordi hvilke sjove ting har der været med mods? Vi har haft rejst til månen. Og gæt hvad? Måne-episoderne var nogle af de mest sete overhovedet i sæson 4. Med andre ord, I vil gerne se de nye spændende ting. I vil gerne se det nye. Hver eneste gang, der kom en ny version af Minecraft, var det eneste folk sagde til os. Vil I ikke godt please spille den nye version af Minecraft? Der er en masse nye ting. Og man sidder bare med det. Der er masser af nye ting lige nu. Vi har alle mulige spændende nye ting, du aldrig har set før, som du kan blive introduceret til at få den der totale wow, hvor spændende følelse over. Men nej, for i stedet for var folk bare mega sure og negative, jeg kan ikke sige much. Og i takt med det, der droppede folk bare Minecraft-expeditionen, bare fordi vi lavede mods i det. Og så begyndte man også lidt selv at miste gnisten for Minecraft, fordi så var man sådan lidt, nå, så interesserer folk sig nok ikke for det længere. Ja, sådan, og så tænkte man, okay, så prøver man også at lave nogle nye videoer, nogle anderledes gameplays, nogle helt andre spil også i det hele taget. Som man jo egentlig altid har gjort, men bare sat sig endnu mere på andre spil, for man jo tydeligt kan mærke, at okay, Minecraft, det synes jeg ikke er interessant længere. Ja, lige præcis. Og ja, så kan man også godt sige det her med, at man rømmer det samme sted. I kan jo også godt lave et spil, som også er mega fedt. Det hedder Fortnite. Hvis I gerne vil have visninger, så skal I bare lave Fortnite-videoer. Og det er også sandheden, det med alt det. Hvis I bare skal have en masse visninger, så er det bare Fortnite. Men gæt hvad? Det har vi ikke lyst til. Men gæt hvad? Vi spillede Fortnite. Vi lavede et livestream med det. Jeg gav det en chance, men folk gav ikke mig en chance. Og det gik faktisk så meget vidt, at livestream, den er blevet slettet fra Robin Samse. Den ligger i historien lige nu. Fordi jeg blev ked af det. Jeg blev mobbet. Og lige siden der har jeg ikke rørt Fortnite. Lige siden den dag, der gad jeg ikke røre det. Der gad jeg ikke give det en chance. Så kan vi også lige lægge den på plads, som hvorfor jeg ikke spiller Fortnite for eksempel. Hvorfor det ikke kommer på kanalen, så ved I det. Ja, der var simpelthen ikke nogen, der gav en chance for, at man faktisk også godt kan være ny til spil og... Det mest absurde ved det var faktisk, at hele Robin Samse er bygget op på, at det første vi lavede, det var, at Sami faktisk ikke kendte noget til rigtigt til Minecraft, og jeg mere var lidt, hvad kan man sige, lidt guiden en gang imellem. Ja, du var min lille guide, der hjalp mig. Og det synes jeg er rigtig, rigtig ærgerligt, det er, at nu til dags, der kan du ikke lave en video, hvor at du ikke er ekspert i dem, fordi alle andre har allerede set 50 YouTube-videoer, hvor de har fået guides til alt. Det mere... Den standard respons, da vi for eksempel spillede Ark også, hvor at vi havde noget, vi ikke lige kunne finde ud af. Jamen se den her persons video, så forstår I alt, hvad I skal gøre. Men nyder jeg jo ikke spillet. Det sjoveste ved et spil, det er jo at kunne sidde og udforske det selv. Er det ikke sjovt at komme med ud på rejsen? Og gæt hvad? De få gange, hvor folk virkelig har givet en chance. Ligesom den gang vi for eksempel spillede Raft, der gav folk det en virkelig god chance. Det er en af de få spil, vi har lavet, hvor folk virkelig gav en chance og virkelig tog godt imod det. Det blev en sindssygt fed serie. Gode videoer. Og det samme med Papers, Please. Det var også nogle virkelig fede videoer. Det var noget nyt, noget nyt friskbagt videoer, som der ikke er blevet set på kanalen før. Og folk tog virkelig godt imod det, og du ved, lå værd med bare at sidde og skal være elitære i det, og være sådan, I skal være eksperter og sådan noget der. Og det synes jeg virkelig er lidt trist, fordi vi har virkelig prøvet mange ting gennem tiden, og prøvet at få noget op at køre. Men der er så mange ting, der bare... at falde til jorden, fordi vi simpelthen bare ikke kan få lov til at gøre, hvad vi vil nærmest. Og det er derfor, jeg også gerne vil sige det her med en ting, som jeg savner ved det gamle YouTube. Det er ikke den samme ting, som I derude måske savner, men det jeg savner med gammel YouTube, det er det her med, at man faktisk kan lave nogle spil, som man selv har lyst til at lave. Fordi jeg føler ikke, at jeg kan lave de spil, jeg har lyst til at spille. Der er ikke nogen, der spørger, du ved, der er ikke nogen, der spørger os, hvad vi vil spille. Ja, tværtimod, når vi lægger en ny video op med et helt nyt spil, vi ikke har spillet før, og vi virkelig håber, folk kan lide, fordi vi synes, det er monster fedt, vi har glædet os til at lægge det op, så er der meget tit, hvor den eneste respons, vi nogensinde får, det er, kan ikke spille Fortnite, kan ikke spille Minecraft, præcis. Kan ikke spille Roblox, kan ikke spille, jeg spiller Roblox. Og når man får de kommentarer, så ved vi ikke, hvad det betyder. Er det det samme som at sige, jamen, jeg kan ikke lide det her spil, I spiller, eller betyder det, jeg kunne godt lide det, men kan I prøve at spille noget andet, du ved...
jeg kan ikke bruge den respons til noget. Jeg kan ikke bruge det til at udvikle mig. Og man synes, det er så ærgerligt, fordi der er så mange af de her ting her, hvor man ved, bare alene baseret på vores erfaringer fra tidligere, man ved, I vil elske det, hvis I gav det en chance. Men realiteten er, at rigtig mange ser, at de dør bare, simpelthen fordi, jamen, folk giver dem aldrig nogensinde en jordisk chance. Og det, jeg ved det også godt for mig selv. Ja, man har en tendens til at blive en lille smule picky, og ikke rigtig ture at give nye ting en chance. Men for at komme med et lille citat, jeg før er kommet med, problemet er, at I alle sammen kan godt lide at spise kylling. Og i det her tilfælde Minecraft for eksempel, eller Roblox, det er ikke rigtig godt lige at spise kylling. Det er også godt. Men vi står i ovnen og er i gang med at lave noget monster lækker mad, noget helt nyt, I ikke har smagt før, og det er super lækkert. Så stiller vi det på bordet, og så får man bare den der, hvor bliver kyllingen af? Hallo? Det er ikke kylling det her. Kan du se problemet? Det er ikke en kylling. Og det er rigtig ærgerligt, fordi så får man bare den der, nå, så kan det være lige meget. Og man mister faktisk det gnisten og det glæden ved at lave videoer, når det eneste, man kan få lov til at lave, men det er det samme. Og det er jo ikke engang, fordi det kun er os, der oplever det. Altså, det er jo også sådan nogle, for eksempel som Lasse, hvor at, jamen, når han ikke laver Fortnite, det er bare se, når han streamer noget andet end Fortnite. Folk sidder jo konstant og skriver, spil noget Fortnite, og det er sådan lidt, det er jo virkelig trist. Man bliver virkelig ked af det på en eller anden måde, fordi det er sådan lidt, det får en lidt til at miste sådan lysten til at prøve at spille, man selv har lyst til at prøve det mere. Hvis det stod til mig, så vil jeg for eksempel gerne lave noget gameplay med for eksempel det nye Spyro-spil. Men jeg tør ikke give det en chance. Det er det, der, jeg synes, det er så hyggeligt med YouTube. Det er det her med, at man sidder og overvejer, skal man optage det? Hvordan vil folk tage imod det? Hvorimod for et par år siden, der var man mere sådan, okay, jeg prøver bare at optage det, og så går det godt. Der gjorde man det bare. Men jeg føler, man skal tænke mere over, hvad det er, man skal udgive. Ellers så hader folk en. Ja, nu bliver man virkelig nødt til at tænke over, og virkelig, virkelig sådan, like, pas på, hvad man lægger op, ikke? Fordi, hvis jeg lægger en video, der er dårlig op, jamen så er der ingen, der ser den, og så kommer det til at gå ud over mig selv, eller sådan noget, ikke? Og den der, jamen, Men jeg tror også, det også ligger i det her med, at YouTube nærmest er jo et job for en, jo. Så jeg tror også, det ligger lidt i det. Men i hvert fald, det er i hvert fald ikke den eneste ting, jeg tænker med hensyn til vores kanals udvikling. Der er også noget andet, jeg også føler, sætter lidt en stopklods for os. Og noget, som der faktisk, man kan sige, meget har gjort, at vi kan bogstaveligt talt ikke vokse særlig meget. Det er vi virkelig svært for os at vokse. Ja, der er faktisk noget, en anden ting, der sætter en stopklods for os. Og det er faktisk noget, en af de ting, der går en måske mest på, faktisk. Fordi alt det andet her, ja, det er mega træls. Men ved du hvad, vi er en gang imellem en heldig, og en serie, man laver, den passer bare ind. Altså, Papers, Please og Raft er nok, og faktisk også Lucky Skyblock og sådan noget der, hvor man har lavet noget, der lige pludselig bare har vist sig, like, okay, det kan folk virkelig godt lide det her, men det er lækkert, nice. Men der er selvfølgelig også nogle andre ting, en anden ting, som vi nævner. Ja, og det er den her sætning. Der er nok rigtig, rigtig mange, der har hørt den, som lyder, I er barnlige. Robin Samsa er barnlige. Og du ved, når vi hører det her, det første jeg tænker, det er, hvor er det barnligt sagt af den person? Hvor er det mega barnligt at sige sådan noget? Det er det, jeg tænker. Og det er faktisk en ting, som vi har skulle høre for i rigtig, rigtig mange år, faktisk. Ja, en del år efterhånden, hvor at det nærmest er blevet, allerede dengang, hvor det nærmest bare et fakt, at Robin Samse, de er barnlige. Ja. Og det forstår jeg virkelig ikke. Jeg forstår ikke, hvor det kommer fra. Altså, sådan helt seriøst, jeg er så forvirret, fordi jeg har lidt ideen, at det er lidt en af grundene til, at vi ikke kommer til at udvikle os, fordi at der er nogen, der synes, vi er barnlige. Der er direkte folk i folkeskolen. Jeg har set folk skrive, at de går i 3. klasse, og de bliver mobbet, fordi de ser Robin Samse. Sådan, hvad er det for en barnlig opførsel? Like, sådan, hvad? Er det virkelig sådan en verden, vi skal leve i? At folk, de er bange for at være sig selv? Bange for at se det, som de har lyst til? Sådan, hvad er det for sådan en grusom tanke egentlig? Jamen, sådan der kan man ikke få lov til at være sig selv og nyde det, man godt kan lide. Sådan, what? Jamen det der med, at der faktisk er mange, der decideret er bange for os at indrømme, at de ser os. Og det er sådan et, jamen, der er da ikke det der det samme at sige. Jeg ser Robin Samse, som det er at sige, jamen jeg ser Husum, eller jeg ser Fute, eller jeg ser Lasse. Det er præcis det samme. Der er intet anderledes. Det er mere, what? Altså især nogle gange, når man ser nogle af de folk, der skriver, at de er bange for at sige, at de ser os, så kigger man bagefter på, hvad de ser på deres kanal, ligesom subscriber og liker, og så ser man bare der, jamen, vi er da noget af det mindst milde, du overhovedet har på hele din like-liste. Ja. Og jeg forstår bare ikke, hvordan det ligesom er blevet en universal anerkendt fact, om Robin Samse er barnlig.
Jeg forstår det heller ikke. Jeg håber bare på en eller anden måde, at man bare kan bryde det mærkelige sådan statement, hvis man kan sige det. Jeg synes, det er virkelig sært. Men man kan så også sige, at en af de ting, som man også godt kan regne ud, hvor det er, det kommer fra. Jeg kunne godt forestille mig sådan noget som for eksempel Twitch-streamers. Hvor at Minecraft-spillet og vores navn ligesom bliver punchline for en joke. Hvor det lige pludselig så er det sådan lidt, nå ja, men det er det mindste ikke Minecraft det her, vel? Og sådan lidt, ja, lige præcis. Hvor der har været meget mærkelig had mod Minecraft som spil. Og ved du hvad, jeg ved ikke om meget af det stammer i jalousi faktisk, eller ikke jalousi, i misundelse tror jeg faktisk mere, jeg skal sige. Ja, det er mere det fordi rigtige ord. At andre har fået succes, og måske også bare fordi, at Minecraft, det blev jo også lidt med tiden, altså det er jo ikke blind vel, men altså, Minecraft blev jo også til tiden til et go-to-spil, ligesom Fortnite er nu i dag, det med alt talt. Der er ikke noget mere trist at se nogen, der sidder og gør nar af Minecraft for at være det nemme spil at få, blive YouTuber med, når man bagefter ser personen spille Fortnite. Det er nok det mest sørgelige dobbeltmoralske, man nogensinde har set, fordi sådan, Fortnite har samme position, som Minecraft havde dengang. Det er det. Det er præcis den samme målgruppe, der er gået fra det ene spil til det andet. Der er det ingen forskel. Ingen forskel, altså. Det, fight me, altså. Det er præcis det samme. Og det synes jeg er virkelig sørgeligt, ikke? Fordi at, det er bare ærgerligt, fordi der er ligesom åbenbart, alt det her, det har ligesom smidt lidt af, og Nu er det også en serie, som jeg også ved, og det er lidt noget, der gør lidt ondt på en, at man ligesom ved det. Altså, det var ikke fordi, det gjorde mig så meget dengang. Og det er ikke sådan noget, jeg blamer de her personer for overhovedet. Altså, alt talt, jeg ved godt, at de hygger sig bare, og de er bare lidt fulde af pis. Altså, det er de altid. Ja. Men jeg ved bare, at der var for nogle år siden, der grav et hul var meget op at køre, der hørte vi nogle gange, at der faktisk var nogen, der sad og sagde, at de kaldte os barnlige. På det program der. Og dengang, der var det faktisk ikke noget, vi hørte særligt tit. Der var det faktisk noget, vi hørte stort set aldrig. Jeg havde aldrig nogensinde hørt nogen blive mobbet over at se Robin Samse dengang. Tværtimod, jeg har hørt folk sidde og have Robin Samse klubber i skolen. Folk havde klubber, folk havde fødselsdagstema. Folk klædte sig ud som mig til fastelavn. Det er sådan, og det er der stadig folk, der gør i dag. Det er ikke fordi folk ikke gør det længere. Ja, vi har her for nylig direkte skrevet på en kage, at lave design til et kage med vores tema. Det med, at vi laver sådan noget, altså, jeg synes, det er så sejt. Ja, det var jo rimelig sejt, lige blev spurgt om, hey, må vi godt lave sådan et print med jer? Så sagde jeg sådan, hey, prøv lige med 2 sekunder, og så lavede jeg direkte et print til hende, hvor der faktisk direkte stod tekst på det hele. Præcis. Det var så mega sjovt, ikke? Men det var så charmerende, men vi er så glade. Men det er ligesom det der med, jeg synes bare, det er så underligt, hvordan at, jamen, ligesom fordi, at der bliver, at nogen folk har sagt, at hey, de er barnlige. Men så er det åbenbart lige pludselig gået hen og bare blevet sådan en lemmingeting, hvor at alle andre bare tænker, ja, det er de faktisk. Ja, sådan, hvor kommer det fra, agtigt? Jeg forstår bare ikke helt, den holdning er blevet så stærk blandt folk, at anden klasser og tredje klasser og sådan noget der, de kan sidde og mobbe andre med, de siger Robin Samse. Det er noget af det mest sørgelige, jeg nogensinde har hørt. For ikke at tale om meget barnligt. Jamen, det er sindssygt barnligt, og det jeg ikke forstår også, nu vil jeg ikke pege fingre, og det med også igen, lige for at sige det igen, jeg blamer altså ikke de her gutter herover for det, altså, ved du hvad, er det dumt sagt, om det er, især når du ikke, du ved, det er dumt sagt, men altså, du ved, det er jo ikke noget, de har jo ikke ment noget ondt med det. Det var ikke ondt ment. Det er en uheldig konsekvens af nogle ord, man har sagt, som der ikke var meningen, man havde tænkt sig, at skulle ske. Yeah. Der har ikke været det, der har været ens intentioner. Men problemet er bare, at der skal bare ikke meget til, før at der er en person på internettet, der skal vende og dreje det til lige pludselig at blive, og du ved, gør det til en slem ting. Altså gør det til en seriøs ting. Ja, yeah, og det er sgu ærgerligt, fordi man har også hele tiden, jeg har ikke sådan siddet og følt, at jeg skulle lave en video, hvor jeg sad og besvarede det, eller noget som helst dengang, men på en måde er jeg måske lidt ked af, at jeg faktisk ikke gjorde det, men ja, yeah, man kan i hvert fald bare sige, at man føler lidt, at det lidt har lagt en stopklods for en for at kunne udvikle sin kanal. Ja, for det er ligesom, at jamen, når hvis 3. klasser bliver mobbet over til Robin Samse, hvorfor skulle nogen så nogensinde begynde at se os? Ja, yeah, lige præcis. Fordi hvis du ser Robin Samse på din forside på YouTube, så tænker du bare, åh nej, hvis jeg begynder at se det der, ikke, så bliver jeg mobbet. Like, hvad? Og det ironiske ved det, er, at vi har videoer, hvor vi goddammit snakker, vi overhovedet videre der, så come on! Det er lidt den der, når folk sidder og siger, men vores video er barnlig, sådan lidt, men hvad er det? Det er sådan, så begynder folk altid at sige, jamen det er fordi, som Rita snakker med en lys stemme engang imellem. Min stemme er lys! Det er jo lidt den der, jamen jeg ved da godt, at der er nogle fjollede ting, og ved du hvad? Ja, jeg kan også godt se, hvis vi går all the way back, så er der faktisk en del nogle ting, hvor jeg lige tænker engang imellem. Ja, jeg kan godt forstå, hvorfor folk lige kunne synes, at lige præcis den her situation her kunne lyde lidt barnlig og lidt ekstra fjollet. Men det er jo også logisk, altså
vi var 16 år gamle eller sådan noget. Vi var 16 og 18. Altså 16 og 18 år gamle, så selvfølgelig er man fjollet. Det er mere, når man er 16 år, man er ikke voksen. Når man er 18 år, vil jeg heller ikke sige, man er voksen. Ærligt talt ikke. Det er man ikke. Man er faktisk voksen, når man begynder at tage ansvar. Det er en anden ting. Det er en helt anden ting. Det er en helt anden ting. Men uanset hvad, vi var børn dengang. Så selvfølgelig var vores videoer lidt i gåsøjne barnlige. Men det sjove ved det er, at mange af de kvaliteter, folk ser som barnlige, jamen hvis vi kigger på mange af de populære danske YouTubere i dag, som ikke bliver omtalt som barnlige, jamen der kan jeg finde de samme kvaliteter hos dem. Jeg kan finde det her med at være ekstra skør, være ekstra meget op og køre, du ved. Man er lidt hyper, lidt over the top. Du ved, gå lidt amok. Det er mere, faktisk ærligt talt, ikke? Hvis nu, jeg vil næsten se ikke som at, hvis nu vi sagde, at alle Minecraft-expeditioner, der har mig og Samrita været plørestive, vi har været helt fulde, altså vi har været så fulde, som overhovedet kunne være, vi var næsten helt blackoutet, så havde folk synes, det var sejt. Ja. Fordi, jamen, så er der jo en grund til, at I fjollet. Det er jo ikke bare, fordi I bare fjoller. Det er jo fordi, fuld, ikke? Det er jo cool, ikke? Ja. Og det synes jeg bare er lidt ærgerligt, at det er ligesom om, at jamen, lige så snart det først er, nogen synes, det ikke er sejt, jamen, så er det bare ikke, så ryger den ligesom bare lidt der, ikke? Fordi, ja, jeg kunne godt nævne navn på alle mulige personer, men det med, at der er mange, især nogle af de allerstørste YouTubere i dag, hvor jeg kan sige, de kvaliteter, de dækker, der er lige så mange af dem, som der også indeholder de ting, men også godt kunne kalde barnligt. Hvor det er lidt den der, men det er svært, fordi jeg mener, mange folk har den til at misforstå umodenhed og at være fjollet. Det er begge ting er jo, hvad kan man sige, barnlige ting. Det er jo børn er fjollede, de er op at køre, de skøre, og de er også umodne, de er meget, hvad kan man sige, selviske, tænker kun på dem selv, og jeg har også været sådan. Det er ikke en slem ting. Og har ikke forståelse for andre mennesker. Og ved du hvad, det er slet ikke noget galt i, fordi børn skræmmende udvikler sig med tiden. Og når du er et barn, jamen, så er der ikke ret mange andre i din verden end dig selv. Og sådan er det at være barn. Altså, at være barn handler om dig selv. Det er ikke noget slemt. Bare lige for lige det er bare sådan, det er at være barn. Altså, det er sådan, ens hjerne udvikler sig. Altså, det er sgu ikke noget, det skal I sgu ikke være ked af. Men det er sådan, den del, det er det, der er slemt, ikke? At sidde og være umoden og sidde bare og, du ved, på den måde. Men det at være fjollet, det forstår jeg simpelthen ikke. Fordi det er jo det, som alle de store navne gør. Alle gør det. Alle er fjollet. Det er sådan lidt, en video er ikke sjov, hvis den ikke er fjollet. Der er ikke nogen, der er sjov, hvis du bare sidder der og bare sådan, hej, velkommen til Robin Samsø. I dag skal vi spille Minecraft. Og så skal vi også snakke om politikken og se samfundet i dag i dagens Danmark. Sådan, det er der ikke nogen, der vil se. Det er jo ikke spændende, vel? Det er jo ikke sjovt. Men jeg synes bare, det er rigtig ærgerligt, hvordan at man bagefter skal have den der med, like, bare have det stempel med, man er barnlig. Man kan virkelig godt høre, det er noget, der virkelig har gået os meget på. Vi har faktisk engang direkte optaget en video, hvor vi snakker omkring det her. Ja, en gammel lejlighed. Vi aldrig nogensinde udgav, fordi vi simpelthen bare havde den der med, jamen det er virkelig svært emne at snakke om, ikke? Fordi det er meget svært at snakke om. Fordi det er svært emne at snakke om. Det er noget, der gør en ked af det. Det er noget, der gør en ked af det, og man har ikke lyst til at vise den side til jer derude, at man kan være ked af det, men i virkeligheden, der er jo ikke nogen skam i også at være lidt ked af det. Det er mere, igen, det jeg sagde i starten af den her video, YouTuber har også følelser. Så det har vi. Og det er der mange, der glemmer lidt, kan man godt sige. Det kan man godt mærke. Så det var rart lige at få lettet hjertet lidt i hvert fald. Jeg synes i hvert fald, det var rart lige at lave en lidt ufiltreret video. Så det jeg også skal sige, det er, hvis du sidder derude og er en af dem, der føler, at Amrum Sams er mega barnlig, og sidder og gør andre nar af det, eller nar af andre på grund af det, så vil jeg sige, hey, prøv lige at se på dig selv. Du laver sikkert rigtig mange ting også selv, som der også faktisk er barnlige, eller du måske også godt lide en masse ting. Jeg kan flat ud indrømme, jeg kan godt lide Bamse og Kylling. Men faktisk ikke fordi at, hey, så er jeg mega barnlig. Nej, faktisk fordi at, wow, hold op, hvor er Bamse egentlig nar mange gange. Og hvad sker der for ham, altså, da man gang man var lille, da man så det, tænkte man bare. Fordi dengang man for eksempel var lille, ikke, der så man Bamse og Kylling på en helt anden måde end man gør i dag. Dengang der så man det bare, man åd det råt. Og når man så ser det i dag, tænker man bare, wow, hvad sker der her? Ja, lige præcis. Han er jo en mega nar, hvorfor kan Kylling lide ham? Han opfører sig som idiot altid, hvad sker der? Men har du overvejet en ting med Bamse og Kylling? Ja? Hvem er der har lavet den serie? Det er voksne mennesker, hoho! Og det er faktisk, jeg synes faktisk, det er lidt sjovt at se nogle gange, hvor meget sådan voksenhumor, der rører ind i sådan nogle ting der, hvor det sådan et, wow. Og tro mig, jeg tror også, der er meget sådan noget halvvoksenhumor i vores gamle videoer. Men ja, der er i hvert fald et søm, jeg lige vil slå, i hvert fald for en gang af alle.
er det kun børn, der ser Robin Samuelsen, hvilket er åbenbart den idé, at alle mennesker har, og derfor er det så pinligt og slemt at sige, at man ser Robin Samuelsen. Det er fordi, det er kun små børn, der ser os. Det er kun, du ved, de helt små. Og ved du hvad? Dem er der rigtig mange af. Der er rigtig mange af de helt små. Vi har mødt folk, der er 2 år gamle, der ser os. Det er super mega cool, at man kan komme ud til så mange folk, og selv de kan finde det underholdende. Men i video, hvor vi nogle gange imellem sidder og snakker om et eller andet komplet sådan ret voksende emne faktisk, at det kan de synes er mega underholdende, det er så fedt. Det er mega fedt. Altså igen, vi har en mega bred målgruppe. Men betyder det, at det er de eneste, der ser os? Tværtimod, vi har nogle gange haft forældre, der faktisk kommer og siger, at de ser os. Ingen gang kun forældre, også bedsteforældre. Jamen, det med, at de sidder selv sammen med deres børn, de synes, det er mega hyggeligt og sådan noget. Og ja. Jeg har mødt rigtig, rigtig mange ældre fans også. Det med, at vi møder konstant ældre fans, for eksempel, at du er ude i Bilka og sådan noget der. Altså lige, bare for en ekstra pointering. Nogle af vores sådan tætte venner lige for tiden, det er tidligere fans. Det er faktisk fans, der ser os i dag også. Så det er bare like... Det er sådan lidt... Nogle af vores tætte venner er folk, der ser vores videoer. Så ja, det er virkelig en torn, man gerne vil have fjernet. Altså, bare gerne lade folk... Jeg vil virkelig gerne håbe, folk kunne få lov til at se, hvad de gerne vil. Altså, hvis de ikke har lyst til at se ens videoer, that's fine, men nogle folk bliver skubbet væk fra at se en... Præcis, det er det, jeg mener med... Det er bare fordi, at jamen, det er barnligt at se. Det er en... What? Men igen, please... Lad folk se, hvad de vil. Lad være med at mobbe andre for det, de ser og godt kan lide. Det er en så mega barnlig ting at gøre. Wow, mega meget stop mobning her, men hvad sker der for det? Vi bliver mega... Jamen, det er sådan, der trigger en, fordi jeg er da selv blevet mobbet i folkeskolen, så selvfølgelig tager jeg det seriøst. Ja, jeg kender sådan... det selv fra mig selv. Og det er sådan en, jeg er ikke selv, jeg vil ikke sige, at jeg blev direkte mobbet. Altså, jeg havde da et par stykker, der var meget irriterende over for mig, hvor det nok var borderline mobbning. Altså, men til gengæld, jeg havde så lidt fordelen, at jeg var en eneste computer wizard, så der var ikke alle, der helt ville være uvenner med mig. Selvom de var lidt irriterende, så vidste de godt, at ja, man bliver nok også nødt til at holde sig bare sådan nogenlunde på fod med mig, fordi ellers så kunne man ikke rigtig få hjælp længere. Så. Ja, det er problemet. Der havde jeg bare nok lidt heldig der. Ja, den havde jeg desværre ikke. Ja, jeg kan vel til at tage en anden gang. Ja, så det mere, vi ved begge to, hvordan det er at have folk til at hakke ned på en uden grund. Og det, med, det er jo det, der også sker over for rigtig mange af dem, der sidder og ser en, hvor det er sådan lidt, jamen, det er så sad, og det vil jeg bare gerne have stopper. Og det føler jeg, det føler vi som sagt er... Det er de 2 største grunde til, at vi næsten ikke kan flytte os på YouTube, og at det er det, der gør det meget svært for os rent faktisk at komme videre her på platformen, og vi ønsker bare at kunne gøre det, vi altid har gjort. Vi ønsker bare at kunne fjolle, vi ønsker at kunne have det sjovt, ønsker at kunne lave en masse videoer, hvor vi bare underholder jer derude og kan være mega glade, og I bagefter kan se videoerne og få den der med, ej, ved du hvad, jeg bliver faktisk mega glad af at se den her video her, det var virkelig hyggeligt. Det er det, vi vil. Det er det, vi ønsker. Vi ønsker at gøre folk glade. Så, ja. Lang, lang video. Men jeg håber også, at I kunne forstå, hvad vi mente. Ja, lige præcis. Det har været noget af en rutsjebane, den her omgang. Men igen, det er også bare for at vise, at hey, vi har altså også nogle følelser og tanker bag hele YouTube. Og vi sidder ikke bare blindt og uploader ting som robotter. Altså, det gør vi jo ikke. Der er altid en sådan betydning i de videoer, vi laver. Og der er altid en idé i det, man gør, men man gør ikke bare noget. Altså, man Nej, lige præcis. Virkelig at sørge for, at gør det spændende og fedt for jer alle sammen. Yeah. Så jeg håber i hvert fald, at I har fået en lille sådan forståelse for os, og måske kan forstå os. Så det er lidt ind i, hvordan det er, vi har det. Ja, lige præcis. Så ja. Ved I hvad, folkens? Jeg tror bare, vi vil sige rigtig mange tak for smagen af smør. Hvis du stadigvæk hører med den her på det her tidspunkt nu, ikke, så er du mega cool. Du så er du mega cool, det her hele vejen. Og så må du også gerne sende en peach emoji for at bekræfte. Ved du hvad, jeg vil sige? Hvis du faktisk kunne køre med hele vejen og forstå alt det her, ikke, så er der ikke nogen, der kan kalde dig barnlig, fordi så har du da virkelig kunne følge med i noget ret dybt noget, faktisk. Altså, så, det er nok en af de deepeste videoer, vi har lavet. Ja, det er meget atypisk af vores kanal at lave en video, hvor vi er lidt dybe, ikke? Men jeg føler bare, at det er på sin plads, og jeg føler virkelig, at jeg har brug for at lette mig selv lidt. Fordi jeg synes i hvert fald, det er ret lettende. Og der er også bare, vi YouTuber, vi har talerør, vi kan bruge det til vores publikum. Altså. Ja, og det skal vi også have brugt. Altså, det skal vi. Også bare fordi, at jeg meget tit har, når jeg har været noget, der har gjort mig ked af det, eller noget med YouTube, så har jeg brugt Robin Kaya. Problemet er, når det er derinde, jeg føler altid ikke, folk forstår, hvad det er, man siger. Problemet med Robin Kaya, det er, at
folk ikke kan tage dig seriøst, fordi du kan for at være Hesuresen, men jeg tror, det hjælper lidt, at jeg lige... jeg tror helt seriøst, det hjælper lidt, at jeg lige ved siden af dig, og faktisk også godt kan sige, ja, vi har det ikke særlig godt. Fordi jeg tror, der er lidt flere, der kan tage mig lidt mere seriøst, fordi der er ikke nogen, der har lyst til at se en Sami, der er ked af det. Så folk vil se en glad Sami. Håber jeg i hvert fald. Det skal de. Men i hvert fald, jeg håber, I ned videoen til vejens ende. Og det så håber tror jeg også. Og ved I hvad? Hvis I synes, nogen, okay. hvis I faktisk, by the way, synes nogle videoer af den her stil er fede, så må I virkelig gerne lægge et like. Fordi det er ikke, fordi vi ikke har lyst til at lave mere sådan noget podcast, noget, hvor vi bare står og snakker om ting, men jeg synes, det er virkelig hyggeligt at gøre. Og selvfølgelig, hvis vi laver andre podcast, så vil det selvfølgelig blive måske nogle lidt gladere emner. Ikke? Det bliver altså, ikke sådan et emne her. I skal ikke regne med, at det her det bliver hverdag, og vi kommer til at skulle være de største emoer på YouTube. Nej, det her det bliver det første, og jeg håber formelt også, at det bliver sidste gang. Jeg håber, det sidste gang, vi bliver nødt til at være lidt mere sådan, du ved, lidt mere øv. Fordi vi har jo altså også lavet podcast for eksempel sammen med Kaja og Allan inde på Kajas kanal, hvor vi sidder og snakker om. Sidste gang var det folkeskolen, vi snakkede om, og der kommer altså også nogle juleepisoder, som er altså godt kan lide sådan noget, hvor vi bare sidder og snakker og sådan noget, hvor det bliver lidt mere hyggeligt og lidt mere op at køre og lidt mere glad. Jamen så er det derinde, I lige skal gå en tur ind og kigge. Vi måske også får vi også noget på vores egen kanal, og vi ved det ikke helt, det er lidt svært, når vi er så mange personer, der laver det sammen. Jeg tror også, vi får noget ind på Robberne som rigtig til kanalen. Må ikke, vi gør det. Det er lidt svært, når vi er så mange, der laver det sammen. Nu har vi sagt det her flere gange, men rigtig mange tak for det var, I så med derude, folkens, eller høre med i det her tilfælde, faktisk. Ja. Så vi siger rigtig mange tak for at høre med, og ja, bye bye! Bye bye!